Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Farming Simulator 2025. Og vi kan endelig komme tilbage på den her gård. Den er lige fået. Der er lidt farligt. Mine ting holder lidt forvirret lige nu. Det er nogle ting, jeg har købt på gården her. Så står alle tingene sådan her. Men hvad hedder det nu? I dag tænker vi, at vi skal pløje en mark. Så tænker jeg bare, at vi lidt straks her. Det holder lidt ting i vejen. Ej. Så nu prøver bare lidt at køre den lidt ind. Se, om vi kan bruge noget af nu. Her. Så bare lidt shit noget. Har en pløje. Hvor holder den henne? Den der. Jeg ved ikke, om helt hvor den holder. Jeg vil lige finde den. Den har ingen hoved. Altså, jeg tror, jeg har en her. Bare sådan. Den der skal jeg også slette. Den der også. Jeg skal ikke have den. Jeg mener, jeg har en her nu. Jeg har. Okay, der var en. Den holder også der. Okay, hvor den er. Så ved jeg godt. Okay, den må lige holde den så. Så skal jeg bare lige komme ordentligt væk med traktoren her. Så op her, tænker jeg. Jamen, okay. Jeg tror, det var heroppe en ting. Det er ordentligt. Nu er jeg heroppe, så det er ordentligt. Lige her, tænker jeg. Her kan jeg bare prøve det ind. Det er stort her over. Jeg har ikke sagt sådan en god søjle. Nu må jeg lige til noget at købe af en hus. Den bliver brugt af. Måske en traktor lidt i vejen på nu. Det er lidt ud til. Den her markering, jeg tænker, vi kunne pløje. Ja, jeg tror, jeg føler handlerne først. Det er meget lidt for gjort. Jeg handler den her, så det er. Jeg tænker bare lige, at vi kører ned. Okay. Jo, jeg ved, hvad der er noget. Men vi skal prøve at se, om vi kan stille bare et med ro. Det er ikke kun min ting, der er en anden min søn. Han spiller der bare lige nu. Det der, det er hans. Han har lånt med mig. Det er mine. Jeg lånt mine her til, for han der faktisk også mine. Så der er der faktisk noget, ja. Det handler også hans trailer. Jeg har lov til at jeg vil lige så sige noget. Nu har jeg også sådan. Den her tror jeg også, jeg tager. Jeg tror mere pløjer den. Nu kører det over. Pløjer lidt. Fordi sådan jeg skal sådan en anden ting. Okay, nu gør jeg lige noget. Hvorfor det her? Så bare lige hen og tømme en trailer herovre. Ja, der er også, det var også et problem. Trailer i vejen. Det var en. Og der skete, jeg ved ikke, hvad der skete. Ham der er sendt i døren. Han har det.
Så han har købt gården, og han har også lige købt en ny. Men han har hjulpet mig med at hente alle mine ting. Så er der ham, der faktisk sætter sådan nogle isokort til mest på mig. Men jeg tror, jeg prøver på noget. Så han prøver at hente min lastbil, og hente min lastbil. Den bare op her. Nu vil lige køre og gå og hente en til at løbe. Trappetræk sådan her. Og så sagde jeg, hvem fik jeg også af ham? Han sagde, at han har købt korn på Tinet. Så sagde jeg lige, at jeg godt må fortælle ham noget. Så sagde jeg, mange ting, nu må jeg matche på. Og jeg har også købt nogle ting, så jeg bare vil nå til noget, den herovre. Jo, den der står her. Der var sådan en pløje. Den her, og det er også min. Og der var det mamma. Det er min der. Han har så helt. Men folkens, vi skal huske noget. Altså, vi må arbejde hårdt og gøre det, når vi kan. Arbejde hårdt og ikke mere. Arbejde for livet. Det er ikke, at jeg kan trække det så meget. Jeg kan købe 60. Nu skal vi den op på, hvis vi ikke har nogen måneder. Sådan noget. Så nu håber vi bare lige, at jeg kan nå derhen. Nu vi ved, hvad der er henne. Jeg tænker bare lige, at vi er nemlig ikke herovre, jeg er i gang med mig. Jeg skal gøre det altså også nemlig over hente min lastbil kun. Og det skal trække mig. Nu håber jeg, det kan. Jeg har sådan noget løgn og ventet. Han har sagt, at han vil hente mig i dag. Det ser jeg lige på lidt. Jeg håber, han prøver det andet. Lastbil har en, hvis vi har kigget på en af mine shorts, har I set den lastbil for. Ikke indvendigt, det har faktisk sådan, jeg set den indvendigt. Jeg har set den mange gange, jeg har fået tit rundt i den. Jeg bruger den. Jeg har også fået dyr. 200.000. 2,5 cirka. Jeg vil sige 200. 2.500. 200.000 i dag. 2. For, hvad hedder det nu? Og det her, jeg har puttet sådan noget rundt om rettet grip. En slags grip. Den kører bare til ret. Det tror jeg som er 2,5. Fordi det har været en rigtig dyr grip. Og jeg købte det retter til sådan noget. Det var det, jeg følte med ret og købte med. Det var det andet ret før. Det var sådan et grisenit. Gammelt gæt. Nu har jeg købt det til 2,5. Og både grippen og rettet. Og så for også nye bremser og nye sæder. Ej, det er så blevet 200.000 omkring det. Så nu må jeg bare lige gå her og køre herhen. Herovre. Og bag på. Den tager bare på bag så. Der. Men så lige ved være. Men friends, hvor er vi? Vi prøver at valge den hen. Og vi kan være derhen.
Og trykker den på. Og så. Jeg er lige lidt nødt til at man gør det. Så kan man gøre det. Der må du først lidt. Jeg går ind bagved her. Den her. Nu må bare lige gøre det her. Det er meget bedre. Det er rigtig sprogræs. Jeg kan lægge den rundt omkring der. Lægge den på jorden. Jeg skal ikke her. Så nu prøver vi bare lige at købe den her. Og vi går den meget færdig. Jeg tror lige, vi trækker den der med, så prøver jeg. Jeg tror ikke, vi kan lave den i næste video. Nu skal jeg bare lidt off-camp. Klip. Jeg tror ikke, vi kan det bare. Det er jo hvad fanden er flot. Nu har jeg fået max flyttet. Køber det på den her. Så var det lidt meget. Vi kan nok fylde den også. Og der er rigtig meget i gæst. Nu håber vi ikke nå det fandme med frostchicken sådan noget. Det var ikke noget. Det kigger lige på vejen. Jeg kigger lige op på radioen. Det var ikke noget. Jeg har også set billeder med. I har løbet noget, der er rigtig flot af. Og det der, det er den, der prøver på. Når jeg skal, det er derovre bygningen med på. Så der sidder derovre, sælge herovre, og så og en bagpå. Så får du noget der til tænder og slå. Den der gør bare, at man kan indstille noget. Den der hånd, man kan frem og tilbage. Det er den, der gør, at jeg kan hive den her ned. Så det bygger man du lidt bedre. Men jeg tror ikke, jeg ved ikke om vi kan nå det. Jeg mangler sidste række, siger jeg, ej, jeg tror ikke vi kan nå. Ja, vi kan slet ikke nå pløje. Det skal vi virkelig nås. Nu går tilbage. Plejen har over lige her. Det kan vi ikke nok 2 minutter. Sådan. Sådan det. Det er jo færdigt. Og vi er færdige. Det er jo min, når man slår op videoen. Ja, jeg er snart ikke nødt til den færdig. Men vi har også fået os at være færdige. Så laver jeg ting højere den morgen. Og i morgen er jeg følt det. Nu er der 1 minut tilbage, 59 sekunder, siger jeg. Vi stopper her om lidt. Så køber lidt en række færdig. Og så får vi og så. Okay, det bliver lidt længere end det skulle måske. Vi vil gerne lige nå at køre færdig. Eller nå at fylde den, og det når vi når på 80, 81, når vi 83, ved jeg hvornår. Nok også 84. Jeg tror
nok at gøre noget. Jeg tager bare lige det her hele vejen rundt. Se om vi kan. Og ses hvis når vi. Men der var lidt. Så siger vi farvel. Tak fordi I stikket med på den. Ja. Farvel. Og tak fordi I stikket med på den video. Hej hej. Ha' en god dag.